Hej YouTube, Mr. Multigamer her, og jeg vil gerne vise jer, hvordan man får Minecraft Texture Packs. Det I går ind på Google, og så går jeg ind og skriver Minecraft Texture Packs. Og der kommer en hel masse hjemmesider frem, og ja, så må I faktisk selv vælge, hvad for en hjemmeside vi vil have. Men de to jeg normalt tager, dem har jeg op her. Og dem skal nok lægge en link ned i description boksen nedenunder, sådan så I bare kan trykke på dem og komme ind. Men her der kan man lave sit eget texture pack, hvis man gerne vil det. Der kan man, der er alle box, mobs, creepers, zombies og alt det der kan man lave om her. Våben, tools, altså man kan lave alt om på den måde man gerne vil have det. Og her der kan man, der er der nogen som har lagt deres eget Minecraft texture pack ind, og så kan man downloade det her. Så der er en hel masse, så kan du se, ja, okay, den er flot, den der, den vil jeg gerne have. Så trykker jeg på navnet, eller nej, jeg trykker på den der texture pack beta. Venter vi lige til den er loadet. Så kan man se her, at den hedder Lomacraft. Det er ikke helt med at udtale det rigtigt. Og der kan man se nogle screenshots af den. Og så trykker jeg på download linket, hvis I tænker, ja, den vil jeg gerne have. Kommer den frem. Så kan jeg klikke her til start downloading. Og jeg har allerede downloadet den her før, så det er derfor der står parentes 2. Men imens den er downloadet, så vil jeg fortælle lidt om vores channel. Det er mig og en af mine venner, som har lavet en channel, som hedder Mr. Multigamer. Og det vil sige, at vi sådan spiller om masse forskellige spil. Vi spiller Black Ops, vi spiller Minecraft, og vi laver tutorials. Vi spiller alle mulige spil, og hvis der er et spil du gerne vil have vi skal spille, så kan du bare skrive det til os. Og så hvis vi selvfølgelig har spillet og interesserer os for det, så spiller vi det. Så kan vi lægge nogle videoer ind med det, hvis du gerne vil have det. Nu går jeg ind og siger app. Skriver faktisk app data. Og så går jeg ind i .minecraft. Altså texture packs. Der har jeg faktisk ikke en her. Det er fordi jeg havde en i forvejen. Jeg havde allerede texture packen. Men det vi gør, vi går ind i der hvor jeg har lagt texture packen. Texture packen, det er lige at downloade. Og der hed mine 2. Flytter I bare den derind. Så jeg bare tager fil og så flytter den derind. Og nu har jeg faktisk en texture pack. Så jeg går ind i Minecraft. Skal vi se om det virker. Minecraft. Kør. Login. Jeg vil lige logge ind. Tager mig 2 sekunder. Sådan der. Nu kan I se, det er standard Minecraft det her. Og så kan I se, der er 2 her. Og man kan godt have flere nedad. Og der er default, det er bare den normale Minecraft. Og der er det texture pack. Trykker jeg done. Single player. Create new. Trykker her, create new world, og så har jeg lavet en ny, så der kommer en ny verden, og kan I se, det er væsentligt anderledes. Kan I se, det er nærmest ligesom bambus det her, og svampene er anderledes. Jeg kan også se nogle, fordi jeg er modloader, så kan I se, der er nogle af tingene her, hvordan en 6 ser ud. Det er sådan nogenlunde det samme. Og jeg er en nazi-zombie. Hvis nogen af jer kender Call of Duty Black Ops, Call of Duty World at War, der er noget der hedder nazi-zombies. Der er faktisk sådan en i Minecraft. Men det var det. Hvis I gerne vil have en tutorial, hvordan I får måske too many items, eller bare et eller andet mod, så kan I bare skrive det til mig, så skal jeg nok lave en video. Ellers så gør min ven det. Hej. Hvis du kan lide videoen du lige har set, så vil så subscribe,
tilføj en kommentar, eller thumbs up videoen. Det vil hjælpe mig og min ven til at lave nye videoer. Tak skal du have, fordi du har set vores video.